her har vi en enhedscirkel. Ja, den har en radius på 1 herfra hertil. Det er derfor den hedder en enhedscirkel. Den har så en omkreds på 2 pi. Så har vi en radius her. Den er så 1 lang og har vinklen v hernede i forhold til x-aksen. Sinus til den her vinkel v, det bliver så det stykke, der går heroppe fra og herned til. Ja. Så sinus til vinklen v på y-aksen kommer til at ligge lige her. Så har vi de her punkter her, u og w. Dem finder man ved hjælp af de her 2 ligninger. U, der er herop til er der en halv pi, og herover en hel pi. Så skal vi finde de her 2 punkter her. Der bruger vi de ligninger, der står her. Den første u finder man blot ved at tage sinus til v. Det er ganske enkelt. Den anden herover, som også er sinus til vinklen v, den finder man ved, at man tager en pi, som er længden herfra og hele vejen rundt her og hertil, og så trækker man sinus til vinklen v fra, for at finde det her stykke tilbage igen. For at finde det røde stykke her, der har man pi, som er det her stykke her, og så trækker man bare sinus til v fra 2 gange, da der både er det stykke her og det stykke her. Yes. Stop. Vi skal klippe noget i det, kan. Når man har fundet de punkter her, så kan man gå ud og regne med, at man kan gå hele vejen rundt om cirklen og blive ved og blive ved. Det er derfor det her 2 pi n står her. Det er 2 pi. Man kan blive ved med at gå 2 pi rundt, da det er hele omkredsen på cirklen. Og så n, det er et helt tal, der skal stå her. Så man kan blive ved med at gøre det alle de gange, man vil i princippet. Og så vinklen her, den kommer bare lidt til at blive sådan her, i stedet for en hel tur rundt plus det stykke her. Nu vil jeg fortælle lidt om sinusrelationen. Og den bruges til at beregne en sidelængde eller en vinkel i en trekant, hvor man kender minimum 3 af værdierne. Så det vil sige, at hvis vi for eksempel gerne vil finde ud af, hvad vinklen C er, og vi kender vinklen af A og sidelængden af A og sidelængden af C, så kan vi beregne os frem til, hvad C er. Hvorfor? Ja. Nu skal vi finde ud af, hvad C hernede er. Og det gør vi ved at bruge den her formel her. Vi fjerner B over sinus til B, fordi vi har allerede de 3 værdier, vi skal have. Lille a, lille c og stort A. Og stort A, den sætter vi ind i sinus. Og så isolerer vi sådan set bare sinus til C her. Og så kommer der bare til at stå sinus til C er lige med sinus A gange C over A. Men så ved det i sinus, det kan vi ikke bruge til så meget, så kan man sætte det i minus første, og så får man C. Ligeledes ville man også kunne have gjort, hvis det havde været lille a, man skulle finde, så havde man bare fået isoleret lille a på den side af lighedstegnet, hvor så de andre er flyttet herover. Så den vil komme til at hedde a er lige med c gange sinus til a, divideret med sinus til c, fordi sinus til a, det ganges op på begge sider af bryggen. Hvis man har sådan sin x, og så differentierer man den, og så får man f mærke x lige med cosinus x.
Og det kan man vise ved at sætte kosinus lige med 0. Og det kan man for eksempel se på grafen her. Så en kosinus det er det røde, og sinus det er det blå. Sådan. Ja, det er skrevet godt der. Og her kan man se, at kosinus det skærer x-aksen de steder, hvor sinus har en handling på 0. Så sinus har en handling, ja, altså x, altså. Yes. Det, man.